Hej alle sammen, Axel her, også kendt som Den Danskan, og velkommen tilbage i Europa Universalis 4. Vi starter, hvor vi slap sidst, hvor er det hele, det er lidt i en dårlig stag. Vi har mistet størstedelen af vores flåde til den engelske hær, og så har vi mistet vores alliance med Frankrig, fordi vi ikke gik med ind i en krig mod Bohemia og Moskvi. Så Frankrig lige nu er i krig med Bohemia og Moskvi. Og Florence, som et eller andet hernede. Hvilket de nok godt kan klare. Jeg håber, de har nogle allierede med ind. Desværre har vi mistet vores truth med dem, så det er ikke så godt. Så vi skal improve vores relation med dem så hurtigt som muligt, så de kan blive glade for det. Udover det, så er Skotland i krig med England og er begyndt at tage ret meget af England. Fordi vi har jo lige smadret England, kan man sige. Men kan sådan set er meget godt, fordi hvis vi bare kan gå i krig med Skotland, sådan her. De er kun allierede ved Osmond, så var dem hernede. Det ville måske ikke være helt dårligt. Vores problem er bare, at vi ikke har noget manpower. Og det er der, vi når til den sidste ting, vi skal have gjort. Det var, vi har en looming disaster, hvad er det? Det er, fordi vi har mistet vores stability, så vi skal booste vores stability. Og det kan vi ikke, for vi har ikke noget, noget power lige nu. Jeg vil vi kunne cancel noget af det her, så vi lige kunne booste for stability. Det er ikke så godt. Det er noget med, at man kan hive diplomatic. Det er ikke det, vi skal have administrativ. Sådan der. Så har vi ikke den looming disaster. Skulle vi i hvert fald. Ja, det er ikke så godt det her. Så skal vi have kåret så mange provinser som muligt her. Så det går vi bare i gang med. Og vi har en estate her, der er disloyal. Så kan vi gøre noget. Vi skal mere have deres. Sådan der. Og så lad os så sende emissary til Pope. Sådan der. Og så lad os gå herind og så sige. Mere stability. Nu er vi 2 stability. Okay. Så vi skal have Frankrig til at være allieret med os. Vi skal på en eller anden måde gøre, så vi får mere manpower. Og det kan vi faktisk gøre ind under vores idea groups. Så næste gang vi kan få en idea group, som er når vi er level 14 i vores administrativ, det skal der noget tid til, der skal vi have den, der hedder quantity ideas. Og så har jeg også kigget lidt på, at enten den, der hedder religious ideas, eller humanist ideas, skulle være rigtig god at komme i gang med, fordi den gør, at vores unrest og sådan noget går ned, og tolerance af heretics og Jesus. Så den er bare rigtig god. Det gør så, at vi kan promote flere kulturer, hvilket jo egentlig minder mig om, at vi skal huske at promote den svenske kultur. Der. Det skal vi have noget diplomatic power til. Så det kan vi gøre lige om lidt. Fordi det vil gøre, at vi får flere taxes og sådan noget. Så det gør vi. Lige om lidt, når vi kan gøre det. Så lige nu skal vi egentlig bare vores manpower igen, så vi kan strike Skotland. Så nu er svensk en accepteret kultur, hvilket giver ingen. Så er der ikke noget dårligt ved at have dem i vores land. Altså vi får lige så meget tax power og sådan noget, som vi gerne vil have. Vi fik noget army professionalism.
Det er også... Vi har desværre den der looming disaster, som vi nok ikke kommer udenom, så giver dem national unrest. Lad os få noget loyalitet og sådan noget. Vi har penge. Penge og sådan noget. Fint. Så lige nu skal vi bare have kåret alle de her provinser. Og det er lidt irriterende. Vi kommer altid bagud i administrativ. Hvordan er vores general nu? Eller vores konge nu? Vores konge er ikke så god, men... Han har bare god claim ham her. Vi kan lige en bedre her der. Hvor mange penge bruger vi i herren i en armament, vi bruger fuld penge i herren. Men stop med det der. Vi skal have der der og der tænder rebels. Okay, så vi skal have herren herover hurtigst muligt, så vi kan nærke de der rebels. Det vi gjorde der, det var, at vi kom af med vores gamle konge. Men vi fik faktisk en bedre konge, som er ung, og en ikke så god arving, men han er stadig bedre end den anden arving, vi havde. Så det er fint. Og de her, de får bare lov at blive her. Så lige nu, der har vi rent faktisk den her disaster. Entwined spawned rebels are not pretender. Okay, så vi skal bare af med de der pretender rebels. Spawned rebels are not noble. Stability at least 3. Så vi skal have vores stability op. Så vi skal have en masse power for at få stability op. Fuck. Så vi er lidt i en disaster lige nu. Det største disaster struck. Så vi skal bare sørge for, at vores allierede, de sådan der, de er glade for os. Desværre er vores flåde ikke så god til at transportere her. Det er ikke så godt det her. Vi har ikke råd til at miste den der lige nu. Så der er et kæmpe oprør i Danmark. Trade power. Og vores hær, den er langt væk, så den kan ikke gøre noget. Og vi skal booste vores stability. Det er ikke så godt. Og der er en oprør hernede også. Nej, cancel. Vi skal have en ny general. Sådan der. Sådan der, så skal de lige bygge op, så vi kan tage så det dernede. Så den her, den skal bare derovre hurtigst muligt. Vi skal have slået pretendersne ned. Oh no. Okay, vi skal også have vores trade ships i gang her. Portrait, og så lige skal i gang i... der. Så lige nu, der har vi disaster. Så vi skal have de der... 200 for at komme op i stability. 3. Vi skal have... De stoler bare slet ikke på os. Desværre. Fornak den der. Og ham her går derover. Og nu kommer kongen, eller ikke kongen, hvad hedder det. Okay, lad os få alle vores forts op at køre. Nej, cancel. Activate all forts, sådan der. Så
Total oprør i Danmark. Ned og nakke dem. Sådan der. Og vi har et slag i gang deroppe. Det er ikke så godt det her. Og vi har et slag i gang der. Det vinder vi også. Heldigvis så oprører er nemme at slå ned. Ikke så godt, når vi skal have det der boostet. Derovre med jer, og få sieget det sted ned. Det kan vi ikke gøre lige nu. Så vi skal stability. Og vi kan investe i en idea. Er det en god idé? Hvad er det for en idea? Det er quality. Naval drill. Det er meget godt. Lad os gøre det, mens vi kan. Og så skal vi ellers bare have de der administrative power, så vi kan få stability 3. Det var godt, vi lige brugte vores papacy power til det, var. Ellers havde vi været rigtig fucked. Jeg synes altid, vi er bagud i det her, så lad os gøre det til vores national focus. Så tager vi en for hver af dem der. Detach a seat, så kommer det over af. Og så skal vi altså have bygget en større flåde her. What a revolt. Dernede, og det har vi sgu ikke nok mind til. Lige nu. De står meget godt her. Fint nok. Og hvor langt er vi for at få det der... vores stability op? Det... Okay, vi er på vej. Afsted med jer. Så vi skal have en sammen her, der kan slå det over ihjel. Vores her burde kunne nakke den på Tinder Rebels. Og nu burde vi kunne booste. Nej, vi næsten næste tur kan vi booste. Boost. Så nu har vi en, så skal vi bare nakke de sidste oprører. Her nakker vi den ene, håber jeg. Ja, gør vi. Sted med jer. Desværre så laver vi river crossing, hvilket ikke er så godt. Kom så, ned og hjælp! Ned og hjælp! Ned og hjælp! Og så vind. Jeg tror vi vinder. Åh nej, hvis vi taber, så bliver jeg sur. Vi lost. Fuck.
Det vi så gør nu, det er noget, jeg normalt ikke gør, men vi har brug for det. Vi tager et lån. Hvor er man tager lån hen? Det er noget der. Og så sørger vi for at få os... 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7 regimenter der. Det er op med dig. Det er så mercenaries, så de er vildt dyre at have. Hvis vi bare har klaret det her så hurtigt som muligt. Vi skal ud af den disaster. Disaster struck Danmark. Så, Rich, ned og nok dem. Så hurtigt som muligt. Jeg tror, vi burde vinde nu. Det gør vi også. Og så burde vi komme ud af vores disaster. Så hvis vi kigger på disaster. Vi er ud af vores disaster, yes. Så skal vi lige dytte. Alle mercenaries. Select, disband. Sådan der. Okay. I kan bare gå derover faktisk. Gå til København. Så nu skal vi bare have betalt vores vores lån af. Så hurtigt som muligt. Okay, det vi klarede. Vi klarede disasteren. Men vi skal så meget have mere manpower. Vores her er... er slet ikke... er vores manpower er slet ikke nok til den her, vi godt kunne tænke os at have. Nu skal vi i gang med at koge alle de her provinser. Hurtigst muligt, så vi kan få vores corruption problemer væk. Jeg tror egentlig, at vi er nået dertil, hvor at vores forts egentlig altid bare står for klar, for vi... Vi tjener så mange penge, at det burde ikke være noget problem. Vi kan lige kigge på det. Ned hjem dernede. Så nu er vi i gang med at gøre de her områder til vores område. Vi har en lille mand, der står og arbejder. Controls the province. Yes. Så mange regimenter har vi her. Åh, det er mange regimenter, de er bare så svage. Mange af dem har 0 mænd i sig, lol. Og hvor meget har vi herovre? Mindre. Men de skal i virkeligheden også bare herover. Vi går i gang med at træne. Vi skal være professionel her. Vi kan investe i en ny idé. Det var noget, jeg måske godt kunne tænke mig at investere i. Problemet er, at vi er bagud i den teknologi, i diplomatisk teknologi, så det kan vi faktisk ikke rigtig gøre. Vi skal have arme professionalisme. Så kan vi kunne få bedre units, men ja. Skal jeg kigge. Fint, vi skal bare vores units derovre. Ja, vi mistede vores arving. Det er ikke godt. Det kan vi ikke. Jo, men vi har masser af... Vi skal huske at... improve relations med Norge, så de ikke bliver sure på os. Så vi bare koger alt det her.
Vi vil gerne have army professionalisme, fordi... Dernede er der rebels, okay. Skal vi lige have dem her til at være... fuld oppe, og så går vi på dem. Vi tjener stadig penge. Sidste provinser er ved at blive kåret, og vi nakker den. Fint. Vi vil finde bare stå der. Tre ændringer. Og har vi mere her på vej derover? Vi har så ikke dem der, de er på vej. Yes. Den bliver meget stor, den her. Lad os få en af vores diplomater til at være på Outrage Country. Ja, vi stiller hele herren dernede, og så deler vi den i to. Fordi at... så er den begge to af halv styrke. Så Outrage, split in half. Sådan der. Okay, Poland, your faithful allies. Pause it. Nu skal vi gøre det samme, som vi gjorde sidst. Til Aiden. Så vi vil komme i krig med Moskvi, hvilket er et problem. Måske vi er stærke. Men det er Polen også. Polen trækker, så... This is a defensive form. Fuck. Så det er ikke godt, det her. Vi må håbe, vi kan klare den krig. I skal ikke træne. I skal over her. Den ser ud herovre. Så fint ud. Okay, så hvem vil vi krig med? Moskvi og Bohemia. Ja, jeg tror godt, at, at vi kan klare det. Vores herre er bare lidt langt væk her. Det er ikke så godt. Men vi kan simpelthen ikke tabe endnu en... Er vi ikke også i krig med Castile? Nej, det er vi ikke. Vi kunne ikke krig med Moskvi. Okay. Vi skal bare over i hjælpe. Yes, og de der blev kåret. Hvilket er godt. Lad os lige repay loan. Vi har to lån, det er ikke så godt. Jeg er stadig med jer. Det var sket lidt tidligt. Overnak oprøret, og så er jeg stadig med jer. Hernede. Så. Så vi har virkelig meget vi kan købe en ability, det er måske ikke dårligt. Prestige per development from missionary. Missionary discipline, nej, war score cost. Yes.
Så vi skal bare hjælpe. Åh, det ser ikke så godt ud lige pludselig her. Problemet er, at vi slet ikke er klar til krig. Desværre. Vi skal der. Så er vi i krig med Bohemia. Og Moskva, og de nakker desværre Polen og Litauen lige nu, ser det ud til. Jeg ved ikke, Polen har en ret stor hær derovre. På den her, vi ikke har noget manpower. Det er noget med, at man kan få noget mere manpower ved at bruge her noget national tax. Reputation, hjælp prestige. Det tror jeg, vi gør, hvis vi taber desværre. Okay, lad os få det ned. Det her, det bliver hårdt. Kom så, Norge, nak dem. Stjæler vi noget her? Der har vi stjålet en. Stiller os derovre og stjæler lidt penge. Vi har brug for penge. Okay, det ser som om, at vi nogenlunde er ved at få styr på sagerne her. Fedt. Sådan der. Nogenlunde, vil jeg sige. Vi er med at tage Bohemias land. Lad os slowly but surely. Vi skal holde øje med Norge, at de ikke får høj liberty desire. De har ingen liberty desire, fint. De er bare supportive lige nu. Så lige nu der skal de her bare være i støtteposition. En ting vi kunne gøre, det var, at vi kunne sende alle vores kanoner her. Blup. Kanonerne hjælper med en siege, nemlig. Og så bliver vi faktisk også nødt til at slutte denne episode. Vi er i en stor krig, så det er en cliffhanger. Jeg håber, I vil nyde videoen. Hvis I gjorde det, så husk at give den en like. Det hjælper mig rigtig, rigtig meget. Det danske han, sign off.